også tippe. Det er sgu. Det ser da okay ud. Så kommer Mette Pan tilbage. Har I sat dem ud? Ja. Så er det svært at tage billeder til det. Hvad er det sgu? Det var jeg muligvis. Der er ikke noget der. Så det kan jeg sgu også gerne. Altså ikke noget til det. Okay. Motherfucker! Ja, jeg skal hjem. Pas nu på, så du ikke laver en Claus Jakob. Det er over græsset. Nej, det må man sige. Det var sgu en flyvefisk. Den har ligget og ventet hele dagen. Så tænker jeg, nu hopper jeg fandme, og så er det på land. Så kommer Mette Pan igen nu. Det der, det er fandme okay. Det tager jeg sgu hand. Ved du hvad, det er... Så er det okay at tage. Ja, du ved. Du skal sammen. Det er ligesom pigerne. De skal samme benene. Jeg er så lidt på den her sådan noget. Er der 25? Ja, det er. Så kan vi ikke veje det. Så skal vi have nogle af de her små skiver. Kommer mere. Kan den? Ja, det kan den godt. Nu kan den så ikke. Den sidste kunne den ikke tage. Ja, det er fint. Det ser sgu godt ud. 23,5. Så er der præcis 25. Du har vist det igen. Ja, vi skal lige have et billede. Stopper du. Nej, det har vi sådan set været lige... Ja, jeg ændrer kvarter, så var vi bagud. 5 ton. Er det 5 ton? 5 ton. 5 ton og 25,3. Der er en god, et god skive. 306. Godt se. En 6. Ja, så må du lige tage den. Ej, det er bare... Altså, en ting er, at jeg kan se. Else. Erik og Else, ja. Jamen, Erik. Så tager vi den næste. Så har vi en 3-7. Kom nu. Ja, ja. Vent nu lidt. Nej. Nej. 1-8. 1-8, bare. Hvad fanden er det? Hvad er det for en penge? Du hørte dig vist lidt for meget efter i går, hva'? Så får du det hele med. Ej, men også mig for hele lortet. Det er en af mig. Du tager Benny på det. Så, Ej. Kunne du ikke have taget en rem mere? 4-6. Kunne du ikke have taget en rem mere, Frans? Ej, der skulle lige... Den er så ikke meget bedre, den du har. Bare luk røven, Ben. Hvad er det så, du vil have? Er det fordi, det ikke er guld? Den er ikke brown, ikke? Nej, det er fordi, det ikke er rød. Ved du hvad, jeg maler den rød.
du fået sådan en heroppe under neglene? Hvad fanden er den brandvarme? Og hvad var det, Niklas? Niklas? Vi har billeder. Vi har billeder med til. Den er brandvarme.